Jeg tror øh, også, at, at øh, truslen er sådan set øh, blevet øh, større ved den krig, der pågår i Ukraine. Fordi øh, der har været en del diskussion af, hvad der egentlig får en ledig Rasmus Paludan til at brænde øh, Koranen af øh, foran den tyrkiske ambassade i Stockholm. Og, øh, og det tyder på... At, at den russiske efterretningstjeneste kunne være involveret i det. Fordi at ham, der foreslog Rasmus det og betalte kontingentet for, at han kunne afholde en demonstration, han jo havde forbindelser til miljøer i Rusland. Det er ikke endeligt, endeligt fastslået, men, men, men det ser russisk ud. Det vil jeg sige, det gør det. Det lyder som noget, de kunne.